Mit navn er Urs Schubli, og mit fokusområde er samarbejdet imellem os, virksomhederne og universiteterne. High-Tech Summit er det rigtige sted for os at være, fordi det er der, hvor vi kommer til at se de nye løsninger, som kommer op at stå, og vi kommer til at møde virksomheder og studerende, som er det nye råstof for Danmark, og som vi skal anvende i fremtiden. Danmark har historisk været et landbrugsland. Landbruget har gennemgået automatisering og industrialisering, og det næste, der er på vej, det er IoT, som vil gøre, at vi har endnu flere forandringer på vej. Og derfor er det vigtigt for IBM at være med på High-Tech Summit, hvor vi kan møde vores virksomheder, vores samarbejdspartnere, universitetet, og vi kan møde især de studerende, som er vores råstof for fremtidig innovation.